B2B contact. Marvelous! Thank you for your contribution. Er du klar til en modefyldt oplevelse med masser af sjov og udfordringer? Fashion Police Squad fra No More Robots i samarbejde med Mopeful Games byder på netop dette og mere til. I denne anmeldelse vil jeg tage et nærmere kig på dette unikke spil, der har fået en masse positiv opmærksomhed siden dets udgivelse i 2021. Spillet er for nylig udkommet til Nintendo Switch, så vi tænkte lige at give det en ekstra tur ned ad catwalken og se om Fashion Police Squad leverer op til sin hype. Fashion Police Squad er et ret unikt og helt igennem sjovt spil. I Fashion Police Squad tager du rollen som en del af en moderne politistyrke, der skal fange og arrestere personer, der ikke overholder de seneste modetendenser. Spillet byder på en række sjove og udfordrende opgaver, og du kan også samarbejde med andre spillere i co-op mode for at gøre opgaven endnu sjovere og få et grin sammen med dine venner. Spillet har en rigtig god grafik og et karakteristisk udseende i et opdateret 90'er pixel look, som virkelig giver spillet karisma med farverige og livlige miljøer, der får spillet til at fremstå som en modeforestilling. Lydsiden er også rigtig god, med masser af god musik, der passer godt til spillets tema, samt kommentarer fra din partner i politistyrken, der får jer ekstra sjov til spillet. Alt i alt er Fashion Police Squad et meget underholdende spil, der er fyldt med sjov og udfordringer. Hvis du er fan af mode og sjove spil, som har lidt old school karakteristik, er dette et must play. Thank you, kind stranger. Jeg vil helt klart anbefale det til alle, der søger en sjov og anderledes oplevelse i spilverdenen i forhold til de mere moderne skydespil, såsom Call of Duty eller Battlefield. Jeg giver derfor Fashion Police Squad 5 ud af 6 pixelhjerter. Options.